Nu skal vi se. Dagmar, hun er ude i haven og leger, efter jeg hentede hende i vuggestuen. Og hun har fået lidt for lidt regntøj på, der er lidt for småt. Der er hun. Herude i haven. Hvad laver du, Dagmar? Nej. Jeg er ved at distribuere vandet fra cyklen ud på alle mulige dele. Prøv at lægge mærke til bukserne, der er lige lidt for korte her. Det er fordi, at Dagmar ikke har brugt sit regntøj nede i vuggestuen rigtig lang tid. Så vi skal have hans nye regntøj dernede. Nå, det er jo et rigtig dårligt vejr. Det er tirsdag den 20. april. Det bliver nok godt igen en dag. Ja? Kommer du ind?